op til. Super. Så. Godt. Jamen, også velkommen til det her webinar fra mig af. Jeg hedder Julie Guldager, og jeg er en af forfatterne på den her rapport, som hedder Status på idrætsfaget 2022, som vi også kalder SPIF. Det betyder, Andreas, nu må du gerne skifte slide. Ja, men først lige med, hvem er egentlig teamet bag den her rapport? Og det er blandt andet mig, så er det Marianne Friis Andersen fra SDU, som jeg også kan se er med på en lytter her i dag. Så er det Andreas Bolding Christensen, der er lektor ved UCL, Katrine Bertelsen, der er lektor ved UC Syd, og Lars Breum Skov Christiansen, der er lektor ved Syddansk Universitet. Det vil sige, at det er sådan en blanding af forskere og medarbejdere, som i sin dagligdag er ude og undervise på pædagog- og læreruddannelsen på forskellige professionshøjskoler. Sådan lige kort i forhold til, hvordan har vi lavet den her SPIF-rapport. Jamen det vi har gjort, det er først, så vi sendte et spørgeskema ud til alle folkeskoler i Danmark, hvor vi har bedt dem om at sende linket til deres spørgeskema videre til lærere eller pædagoger, som underviser i idræt i folkeskolen. Og det har ført til, at der har været knap 600, der har startet med at svare på det her spørgeskema, og 416, der har gennemført spørgeskemaet. Og som I kan se på figuren her med Danmark, det er sådan en god blanding rundt omkring de forskellige landsdele. Og bagefter så gjorde vi det, at vi lavede det, der hedder fokusgruppeinterviews, altså sådan nogle gruppeinterviews med 21 lærere og pædagoger. Og det gjorde vi ud for udvalgte emner inde på SPIF, fordi nu havde vi ligesom fået de kvantitative eller tallene, data på nogle forskellige ting i forhold til status på idrætsfaget, og så har vi så bedt dem at udfylde de her, jamen hvorfor, og give nogle eksempler på, og sådan komme lidt mere ned i dybden på nogle af tingene. Så den her SPIF-rapport på, jeg ved ikke hvad den endte på, 80 sider eller sådan noget, den indeholder altså data, en rapport, vi har skrevet på baggrund af de her data. Og hvad er formålet med SPIF-rapporten? Jamen, der er 2 overordnede formål. Det ene, det er at se på, hvad er egentlig status for idrætsfaget i 2022. Det er den seneste rapport her, den vi skal snakke om i dag. Og så er der også at kigge på, hvordan har idrætsfaget så rent faktisk udviklet sig. Og det har vi data på, fordi der er lavet de her rapporter i 2004, 2011, 2018 og så senest i 2022. Og det er noget af det, der sådan er ret unikt, at vi rent faktisk har datapunkter så langt tilbage. Og det gør, at der er nogle ting, vi har spurgt om hver år, men så har det selvfølgelig også udviklet sig undervejs, så der er nogle ting, vi kan kigge tilbage på i forhold til alle 4 datagenereringer, og så er der jo også kommet nye emner til undervejs. Og hvis I har lyst til at dykke endnu mere ned i det, så har vi lige her billedet i forhold til den seneste status på idrætsfaget rapport, men inde på fibel.dk/SPIF, der kan I finde alle de tidligere rapporter også, så I kan gå ned og dykke endnu mere ned i materialet her. Og den her, den kan I ikke læse, og det er heller ikke meningen. Det er bare for at sige, hvad er det egentlig, vi har undersøgt. Vi har 10 forskellige hovedemner: fælles mål, fravær, samarbejde, elever med særlige behov, alle mulige forskellige ting. Og under dem er der 47 underemner eller kapitler, som dykker ned i de her forskellige ting. I dag kan vi ikke komme omkring det hele. Det ville være ret urealistisk. Men vi har ligesom taget 3 dyk ned, vi gerne vil berøre. Det første, det har vi Andreas fortælle lidt om, hvad vi har fundet ud af i forhold til idrætstimernes indhold. Så er der i år kommet et nyt emne ind, der hedder læreprocesser og teori i idrætstimerne, som Katrine vil fortælle lidt om. Og så vil jeg fortælle lidt om standpunktskarakterer. Og når vi er kommet igennem det, så skal vi snakke lidt om det her med, at der var jo på et tidspunkt Mette Frederiksen, hun stillede sig op og fortalte lidt om det nye folkeskoleudspil. Og der har vi lyst til at drøfte lidt med jer. Hvad betyder det egentlig for idrætsfaget? Men Andreas, vil du ikke starte med at fortælle lidt om idrætstimernes indhold? Det kan du tro. Og nu skal I høre, vi har stillet idrætslærerne og pædagogerne, der underviser i idræt, det her spørgsmål her.
hvor ofte indeholder dine idrætstimer? Og så var der en række af svarkategorier, som de så kunne vælge, og de svarkategorier er genereret ud fra fælles mål i idræt. Så det, der er rammet ind her, altså redskabsaktiviteter, boldbasis og boldspil, dans og udtryk, og så videre derhen. Så de forskellige færdigheds- og vidensområder var ligesom de svarkategorier, der var mulige. Og der kunne jeg godt lige tænke mig lige at høre jer i en lynhurtig poll her, hvad I tror, der ligesom har været højdespringeren i forhold til, hvad der oftest er indholdet i idrætsundervisningen i SPIF 22-undersøgelsen. Og der får I lige nogle svarmuligheder her, og så skal I egentlig bare taste ind det, I tror, der fylder mest i idrætsfaget. Vi mangler lige de sidste 5, der skal svare. Kom en mere på. Og en mere. Alright. Der er 3 mere, der mangler at svare, men jeg tænker, vi bare øh, stopper den her, og så kan I få resultaterne at se her. Så der er jo 60%, der mener, at det er boldbasis og boldspil. En enkelt, altså der har valgt dans og udtryk, samarbejde og ansvar, er der 4. Og så er der et par stykker, der har valgt henholdsvis sundhed og trivsel og fysisk træning. Øhm, Det er ikke skudt helt ved siden af, men lad os prøve at dykke ind i resultaterne. Når måden det er stillet op på, der kan I se de forskellige områder herovre til venstre. Og det er rangeret efter, hvilke områder, hvor der er flest, der har svaret ofte. I kan se nederst, der kan man svare ofte, det er den grønne, og så er der jævnligt, det er den blå, og så er der sjældent/aldrig, det er den orange. Så det er måden, at det er rangeret på. Og her der er resultaterne så. Jeg har lige sløret nogle af områderne, og det er for at stille skarpt på noget, frem for det hele på en gang. Og der tager vi afsæt i de helt konkrete, praktiske områder, fordi det er faktisk dem, der anvendes mest. Altså fysisk træning, boldbasis og boldspil, som der var mange af jer, der har svaret. Kropsbasis, løbsbringer, kast, dans, udtryk, redskabsaktiviteter, naturudliv og vandaktiviteter. Det er de konkrete, praktiske områder. Men der er så nogle af dem, der stikker lidt ud. Natur, udeliv og vandaktiviteter, hvis vi starter med at kigge på dem. Så kan I se, der er 78%, der har svaret, vi anvender aldrig eller sjældent natur, udeliv, og 86%, der svarer, at de sjældent eller aldrig anvender vandaktiviteter. Det er der selvfølgelig nogle gode grunde til. For det første så er natur og udeliv, hvis vi starter der. Ja, det er jo først en del af fælles mål for 6. klasse op efter. Og da vi snakkede med idrætslærerne i de kvalitative interviews, så gav de også nogle begrundelser omkring, at det blev nedprioriteret af 2 årsager. 1, man kan vælge ikke at have det med som et udtræk til prøven. Og 2, der er også nogle praktiske udfordringer i forhold til tilgængeligheden, og det er relativt forberedelsestungt også, hvis man for eksempel vil arbejde med O-løb, og det at skulle sætte poster op og sådan nogle ting. Så derfor så mente de ikke, at det havde så stor fylde naturudlev, eller det var nogle af begrundelserne for det. Vandaktiviteter, det skulle også lavet, men det er simpelthen fordi, at det er jo kun, der undervises kun i det på henholdsvis 4. og 5. klassetrin, og man skal også være uddannet svømmelærer. Det er jo ikke alle, der er det, for at kunne varetage den form for undervisning.
Så det var nogle af de konkrete praktiske områder, som stikker lidt ud i forhold til, at det er altså ikke noget, der anvendes så ofte. Øhm, Hvis vi så prøver at tage nogle andre områder her, så er der dans og udtryk og redskabsaktiviteter, hvor hvis I igen fokuserer på de orange dele, altså der er der faktisk hver tredje, der har svaret, at de sjældent eller aldrig underviser i dans og udtryk. Og cirka hver fjerde, altså 23%, svarer, at de sjældent eller aldrig underviser i redskabsaktiviteter. I de kvalitative interviews, der fortæller lærerne i forhold til dans og udtryk, at det blandt andet skyldes, at det er altså forberedelsestungt at undervise i dans og udtryk. Og mere konkret så handler det om, at de giver udtryk for, at det at skulle udvikle en koreografi eller lære sig selv en koreografi, det tager lang tid. Så det er den ene del. Og så den anden del, det er, at det stiller krav til idrætslærerens egne færdigheder, og det med at sætte sig selv kropsligt i spil. Det kan også gøre, at de hvad kan man sige, danser udenom dans og udtryk som område. Og sådan, hvis man skal analysere lidt på det, så kan det jo tyde på, at der er en lidt snæver fagforståelse omkring området dans og udtryk, hvis det kun handler om at skulle lære en koreografi og kunne lære den til eleverne. Men i forhold til redskabsaktiviteter, så peger lærerne også på i interviewsene, at det er noget, der kræver forberedelse, men på et lidt andet plan, det er lidt mere praktisk plan i forhold til at stille op simpelthen og lave sikre opstillinger. De vægter meget sikkerheden i det fagområde inden for idrætsfaget, og der er det at skulle lave opstillinger. Det er noget af det, der tager lang tid, og derfor prioriterer det der også fra. Hvis man så ser på det her billede, vi ser på nu, det er et gennemsnit på tværs af alle klassetrin. Hvis man så ser på, hvordan det ser ud i henholdsvis indskoling, mellemtrin og udskoling, og her der har jeg kun taget data med fra dem, der har svaret sjældent og aldrig, det er derfor, den er orange. Jamen så er der faktisk halvdelen af lærerne i indskolingen og pædagogerne svarer, at de ikke underviser i dans og udtryk. På mellemtrinnet så er det 40% af respondenterne, der har svaret på det, og i udskolingen er det 21%. Så der sker altså et fald i antal i procent i forhold til, hvor mange der ikke underviser i området, hvis man ser på det fra indskoling og så hen mod udskolingen. Og det samme billede viser sig faktisk også i forhold til redskabsaktiviteter, hvor det så er fra 31% i indskolingen, så falder det en lille smule og yderligere til udskolingen, hvor det kun er 18%, der svarer, at de sjældent eller aldrig underviser i redskabsaktiviteter. Det kan jo så have noget at gøre med, at der er en prøve måske i faget, og at det gør, at der bliver undervist mere alsidigt inden for, eller at dans og udtryk og redskabsaktiviteter er mere fremtrædende i udskolingen, sammenlignet med indskolingen i hvert fald. Godt. Så det var et lille udsnit af nogle af resultaterne i forhold til de her konkrete praktiske områder. Der er også nogle andre områder, og nu vender jeg det lige om i forhold til, hvad der er sløret og ikke sløret. Så hvis vi ser her på de mere abstrakte områder, altså samarbejde, ansvar, normer og værdier, krop og identitet osv., så viser der sig et billede af, at det er de områder, der anvendes mest i idrætsundervisningen. Der er dog alligevel noget, der sådan springer lidt i øjnene, og det er jo samarbejde og ansvar, fordi det er jo faktisk det, der har 52% svaret, at de ofte arbejder med samarbejde og ansvar. Så det springer lidt ud i forhold til de andre områder, altså normer, værdier og sundhed og trivsel, krop og identitet. Og vi har ikke noget data på, hvorfor det ser sådan ud, men det kan man jo overveje, hvad der kan ligge i det. Jeg har talt med nogle idrætslærere, som siger, jamen det ligger jo implicit i at dyrke idræt, at man samarbejder, og der vil altid være noget ansvar forbundet med det. Spørgsmålet er så, om idrætslærerne arbejder eksplicit med det.
Men som sagt, vi har ikke noget data, der præcis sætter fokus på det. Nogle af de områder, som der bliver anvendt mindst, det er idrætten i samfundet og ordkendskaber og sprog og skriftsprog. Og som I kan se, så er cirka halvdelen anvender ikke idrætten i samfundet, og det med at bruge fagbegreber og skriftsprog, det er der også en del, der faktisk svarer, at de sjældent eller aldrig bruger. Hvis man så ser på, hvordan det er, at det ser ud igen for indskoling hen over mellemtrinnet og mod udskoling, så sker der dog alligevel et fald i, hvor mange der svarer, at de sjældent eller aldrig bruger det. For henholdsvis ordkendskaber, sprog og skriftsprog, og ligeledes i forhold til idrætten i samfundet. Men når det så er sagt, hvis vi tager afsæt i ordkendskaber, sprog og skriftsprog, så har vi også spurgt på et andet tidspunkt i spørgeskemaet omkring, hvorvidt de vurderer, at det er vigtigt, at eleverne udvikler teoretiske færdigheder. Og der er der faktisk 22%, der svarer, at det er i ringe grad eller slet ikke vigtigt. Katrine kommer også lidt ind på det her lidt senere. Så det kan måske være med til at forklare, hvorfor det er, at det ikke er så højt prioriteret i forhold til indholdet i undervisningen. Hvis man ser på de andre områder, altså normer og værdier, krop og trivsel, sundhed og trivsel og krop og identitet, så er det stort set uforandret hen over indskoling, mellemtrin og udskoling. Så ja. Når man ellers ser på det her område her, så kan det også være et udtryk for, at der er rigtig meget, at lærerne skal nå igennem. Der er rigtig meget, der skal undervises i. Og noget af det, de siger, idrætslærerne i de interviews, vi har lavet, det er faktisk, at dels deres egen idrætslige formåen og de interesser, det har betydning for, hvad det er, de vælger at undervise i. Så det på den ene side, så skal de nå rigtig mange ting, og der er så også det der med egne præferencer, der spiller ind. Og så lige til sidst, så vil jeg lige vise jer sådan et kort visuelt billede, og det kommer til at gå lynhurtigt det her, over hvordan det ser ud fra henholdsvis. Det her det er kun indskoling, så kan I se, hvor meget orange det er. Og så trykker jeg videre, så kan man se, hvordan det ser ud fra mellemtrinnet og sidst udskolingen. Det vil sige, de orange felter, de falder, de bliver mindre og mindre, og det kan være et udtryk for, at der bliver undervist mere alsidigt i udskolingen sammenlignet med indskolingen. Og så bare ultrakort her til sidst. Så har vi været inde og se på, hvad har egentlig betydning for, hvorvidt om der er noget, der er bindende eller vejledende i forhold til faghæftet og fælles mål, og så hvordan det ser ud i praksis. Og hvis man ser tilbage fra 2009, jamen der er der beskrevet vejledende indholdsområder i fælles mål og faghæftet, som vi ser et billede af her. Når man så går ind og ser på status på idrætsfaget i 2011, hvis man så ser på de indholdsområder, som lærerne har besvaret, det her det er kun for udskolingen, skal jeg lige huske at sige. Og der kan vi så sammenligne med 2022-versionen, hvis vi lægger sjældent og næsten aldrig sammen, og det har jeg gjort her. Så kan I se i boldspil, der er 2%, der sjældent eller næsten aldrig underviser i det. Atletik, der er det cirka halvdelen af udskolingslærerne, eller 3 ud af 4 underviser sjældent eller aldrig i dans, og i redskabsaktiviteter er det hver anden, som sjældent eller aldrig underviser i det. Der skete der noget i 2015, efter reformen, hvor færdigheds- og vidensområderne, eller indholdsområderne, de blev bindende, og der kom en prøve. Og når man så ser på resultaterne i dag, eller i 2022, så boldspil, det er det samme. Det er der mange, der ikke som sjældent underviser i. Men så er der sket noget i forhold til for eksempel atletik, som så hedder løb, spring, kast i dag. Der er der faktisk færre, som ikke underviser i det. Og det samme med dans, og det samme med redskabsaktiviteter. Så den hurtige konklusion på det her må være, at den kommer her, at de her bindende indholdsområder, vejledende indholdsområder, de kan skabe et ensidigt indhold, hvorimod en bindende indholdsomramme
indholdsramme og en afgangsprøve kan skabe et mere alsidigt indhold for eleverne. Check. Katrine? Ja, tak. Nu kommer vi til det område omkring læreprocesser og teori i idrætstimerne, og som Julie startede med at sige, så er det her et af de nye emner, vi har med i SPIF 22. Så nu tager vi sådan lidt et skifte fra det, som Andreas var inde på, altså hvad underviser vi, til nu, hvordan underviser vi idræt. Og det er jo spændende at se, hvordan det står til ude i de danske skoler. Og man kan sige, helt overordnet, så har vi spurgt ind til de her 8 handleformer i forhold til det, der foregår, når man har idrætsundervisning. Og det er lytte, læse, skrive, tale, reflektere, kropsliggøre, vurdere og præsentere. Og nogle af handleformerne, de fylder rigtig meget, som den næste slide indikerer, og andre handleformer fylder noget mindre. Faktisk kan man sige, at der faktisk er 3 sådan favorit handleformer, som lærerne arbejder med, når de har idrætsundervisning. Og det ses både kvantitativt her, det er, at man kan tale om noget, tage time-out og diskutere, og få eleverne til at på en eller anden måde reflektere over idrætsundervisningen, og så den her kropslige dimension, som naturligvis også ligger i vores fag idræt. Men det er ikke kun kvantitativt, at det her det ses. Faktisk er det også de her handleformer, der i særlig grad vægtes højt, når idrætslærerne har talt om det i interviewsene. De nævner eksempelvis det her med at tale om og reflektere i undervisningen, er noget, de gør, både spontant, men også planlagt. Og så nævner de selv, at det er her, hvor de der relevante fagbegreber kan komme på tale, både at eleverne kan reflektere og tale om det, og at lærerne kan italesætte det. Men det er også her, at de sociale elementer, der ligger i idrætsundervisningen, de oftest bliver drøftet som en del af denne her læreproces, når lærerne selv sætter ord på, hvorfor de anvender de her. Ses de her handleformer i forhold til henholdsvis indskoling, mellemtrin og udskoling, så kan vi også godt se på data, at der, når man når lige vente, sådan der, tak Andreas, når vi når til når vi er i udskolingen, så er der en større variation i, hvordan lærerne de anvender de her forskellige handleformer i undervisningen. Altså der er det mere udbredt, at man anvender alle de her handleformer, hvor man kan sige i indskolingen og på mellemtrinnet, der ser det anderledes ud. Der anvender man primært de 3 her, som vi har highlightet. Ja. Og så, hvis vi lige tager den næste slide, noget af det, som også er interessant, det er jo, at her har vi præcis ringet 2 ting ind, for her er det altså aldrig, og det er det med orange, I skal prøve at kigge efter, fordi når lærerne så svarer på, om deres elever bruger det at lytte, læse og skrive, så svarer 72%, at det gør de aldrig, lytter til noget i idræt, eller de læser om noget, det er 69%, der svarer, det gør man aldrig, eller skriver om 78%. Ja, og nogle af de begrundelser, som lærerne kommer med, det er også, at i interviewsene, at nogle af de her læreprocesser, de fordrer en vis form for selvstændighed, og det har en eller anden form for, de talesætter som om, at det er lidt aldersbetinget, nogle af de her handleformer. Så igen, når man kommer op i udskolingen, jamen så ser vi på data, at så bliver de her 8 handleformer bragt i spil på en anden måde, end de gør henholdsvis på mellemtrin og i udskolingen. Det, der så også kan være vigtigt, det er så at sige, jamen, for at understrege den pointe med
Hvor vigtigt er det så, om elever de udvikler teoretiske færdigheder i idræt? De er jo blevet spurgt til, Andreas var lidt inde på det, men det er faktisk sådan, at når lærere svarer på det, så i tale sætter de, at det tyder på, at det ikke er særlig vigtigt for idrætslærere, at eleverne udvikler teoretiske færdigheder. Og det fremhæves også i interviewsene, hvor lærerne i tale sætter særligt den her fags praktiske dimension i forhold til, hvad eleverne egentlig, hvilket formål der egentlig er med idrætsundervisning. Der fremhæves fagets praktiske dimension til fordel for eksempelvis de teoretiske færdigheder. Flere idrætslærere indikerer faktisk, at de oplever, at det kræver et vist form for mod at turde at kvalificere idrætsundervisningen gennem teoretiske nedslag. Og det synes vi også er interessant, det her med, at de her handleformer, som egentlig måske også kunne være til rådighed i idrætsundervisning, kræver i talsætter lærerne, som kræver en anden form for mod, eller det at turde at bringe det i spil, som kunne være med til at kvalificere den daglige idrætsundervisning. Ja, så vil jeg tage stafetten videre og fortælle jer lidt om, hvad vi har fundet ud af i forhold til det her med at give standpunktskarakterer i idræt. Først så har vi bare lige vise her, jamen, hvor mange har egentlig erfaring med det her. Den her graf, eller lavkagediagram, den er så i forhold til udskolingsunderviserne. Og der kan vi jo klart se, jamen der er jo kun 5%, der ikke har prøvet det, og alle de andre har prøvet det enten 1 år, 2 år, eller 3 år, eller 4. Så det er noget, der er på spil ved stort set alle udskolingsunderviserne. Jeg har taget et enkelt citat her med fra vores kvalitative data. Det er faktisk et stort problem, når man har så mange og store årgange, at vi ikke engang altid kan deres navne. I dansk har jeg altid nogle tests, som jeg kan bygge karakteren på. Det kan jeg jo ikke gøre i idræt. Jeg har aldrig fået så mange klager over idræt i hele min skolegerning, som jeg har fået over idrætskarakterer. Og når vi har taget det her citat med, så synes vi egentlig, at det dækker meget godt over noget af det, som mange af idrætsunderviserne fortæller os i forhold til standpunktskarakter. Det er faktisk super, super svært. Og det er bare noget andet at gøre det i idræt, end det er at gøre det i dansk, tysk, matematik, de andre store fag, hvor man ligesom kan måle det lidt på en anden måde. Det, der ligesom er på spil, det er, at dem vi har snakket med, de opfatter det her faktisk meget forskelligt. Nogle, de synes, det er super nemt og fortæller om nogle forskellige systemer, de har med at give standpunktkarakter, og mange synes, at det er rigtig, rigtig svært. Og til det skal jeg jo så også sige, at vi har selvfølgelig forsøgt at få fat i så forskellige undervisere som muligt, men der er jo i sådan nogle forskningsprojekter her en tendens til, at det er måske undervisere, der er lidt mere engageret end andre, der vælger at sige ja til at bruge tid på at være med i sådan en interview. Så det er nogle af de engagerede undervisere, vi har snakket med, og hvis de synes, det er svært, så ser det måske endnu sværere ud derude på de forskellige skoler. De siger også, at det er super omfattende, og det er et meget omstændigt arbejde at give de her karakterer, og i kombination med, at man jo måske kun har 5. B hver onsdag til idræt, og det er nogle gange jo det eneste tidspunkt, man så ser de her elever. Det man ligesom gør derude, det er, at der er mange, der fortæller, at de har sådan nogle arbejdsredskaber, som de selv har fundet på, eller har fået noget inspiration til. De bruger nogle forskellige rutiner, forskellige systematikker, og det var ikke sådan, så vi kunne sige, okay, de fleste, de gør det sådan og sådan. Det var sådan meget, meget forskelligt, hvordan de underviserne kommer omkring det her med at give standpunktskarakterer. Så er der sådan det sidste aspekt, det jeg lige vil komme ind på, det er, at det kan noget forskelligt, det der med at give karakterer for eleverne. Der er nogle eleverne, der bliver super motiveret af det, men der er faktisk også nogle, hvor det kan ødelægge gejsten. Og lige pludselig at skulle have karakterer i det her fag også. Og det er jo nogle af de ting, som underviseren har fortalt, det er, at det handler meget om den enkelte elev, i forhold til deres forudsætninger, deres kunnen, deres motivationer, deres præferencer. Og der er vores elever jo bare super forskellige. Men opmærksomhed på, at en standpunktskarakter
kan gøre noget godt for nogen, og måske noget mindre godt for nogle andre typer af elever. Så har vi sådan kigget på, hvad siger underviserne egentlig, de mener vurderingskriterierne er, og der er det super meget uklarhed om. Der er blevet sagt virkelig mange forskellige ting, og de forskellige kriterier bliver også vægtet meget forskelligt. Og det her, det er bare sådan en liste om nogle af de ting, der er kommet frem. Jamen, der er nogen, der vurderer det på kropslige færdigheder. Der er nogen, der vurderer det på allesidighed, den idrætsfaglige viden, elevernes indlevelse, engagement, mod ihærdighed, samarbejdsevne, om eleverne er omklædt. Så det er virkelig, virkelig mange forskellige ting. Så for ud fra det vil vi i hvert fald konkludere, eller vi kan i hvert fald se, at der er uklarhed over, hvad det er, vurderingskriterierne er, og måske også et behov for at få noget mere klarhed over det. Men der er jo heldigvis rigtig, rigtig mange gode eksempler. Og nu kunne vi jo se på deltagerlisten i dag her, vi har jo folk både fra kommuner og fra ministeriet og fra skoler og studerende lidt forskelligt. Så vi vil høre, om der er nogle af jer, der har lyst til at prøve at melde ind, hvis I har en eller anden god erfaring i forhold til at give karakter. Men der fik vi i hvert fald et bud på, hvordan det kunne se ud. Og så vil jeg give ordet til Andreas til det næste slide. Check. Der er jo udkommet et folkeskoleudspil her for et par, hvad er det snart? Det var jo i starten af oktober, så lidt over en måned siden. Og der var vores fag jo, kom jo på dagsordenen på daværende tidspunkt, ikke? Hvor vores statsminister fik highlightet noget omkring, hvor mange mål der var, eller der er i idrætsfaget. Skrev ud på, at det var mange, og havde også en holdning til, at man også bare skulle spille bold, mere konkret høvdingebold. Og det der jo så er vigtigt at sige i den sammenhæng, når de havde pointerne om, at der skal fjernes 90% af alle målene, eller 9 ud af 10 mål, så er det jo vigtigt at huske på, at alle færdigheds- og vidensmålene blev gjort vejledende i 2017. Og det er ligesom oplægget til den sidste del her af webinaret, hvor vi med afsæt i det her, altså når beslutningstagerne, altså nogle af dem, vi ser på billedet her, skal klædes bedst muligt på til en god revidering af idrætsfaget. Hvilke pointer skal de så have med? Og det kunne vi godt tænke os, at de drøfter i nogle breakout rooms lige om lidt. Der sidder jo dels nogen fra STUK, Styrelsen for Undervisning og Kvalitet, som jo sikkert gerne vil have noget med videre herfra. Men vi mener i hvert fald, det er vigtigt, at dem, der skal tage beslutningerne, de bliver klædt så godt på som muligt. Fordi nogle af de citater, vi har taget med her, kan man godt tolke som et udtryk for, at de ikke måske helt ved så meget omkring faget. Så det vi gerne vil have jer til, det er i nogle breakout rooms. Lige om lidt, der sender Anne jer ud i nogle breakout rooms. Så skal I først beslutte jer for, hvem kommer til at præsentere en vigtig pointe af det, I har drøftet i det her fællesrum igen, når I bliver kaldt tilbage fra breakout rooms. Det skal I først aftale, og så kan I ellers gå i gang med at drøfte, hvordan vi får klædt beslutningstagerne bedst muligt på til en revidering af idrætsfaget. Og så får I lige, det bliver cirka 7 minutter, og så bliver I kaldt tilbage til main room, og så den person, der ligesom har ordet fra de enkelte breakout rooms, får lov til at byde ind mundtligt i main room, hvad jeres pointe så er. Så Anne, vil du... Yep, jeg prøver at